hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Hvad er det sidste kamp i efterårssæsonen? Hvordan vil du sådan evaluere den i sin helhed? Jamen altså, alt i alt, så er det jo super ærgerligt, at vi slutter sådan her af. Jeg synes egentlig, vi har kampen på vores præmisser i de første 60 minutter, og så, ja, så får vi lavet en fejl, og så kommer vi ikke tilbage fra den, og så laver den nogle hurtige mål. Men så er vi så lige ved at komme tilbage til sidst, men det er super ærgerligt. Hvad tager du ellers med fra den her efterårssæson på 19? Jamen, jeg tager en rigtig, rigtig god halvsæson med. Vi har vundet en masse kampe, og ikke nok med, at vi har vundet kampe, så har vi også spillet godt og rykket os. Så alt i alt synes jeg, at det har været en fantastisk halvsæson, men ja, selvfølgelig ærgerligt, at den lige slutter, som den gør i dag. Hvad er det, der har fungeret godt for jer i de kampe, hvor I virkelig har gjort det godt? Jamen, vi har fået implementeret vores spillestil, og folk kender deres roller, og vi ved, hvad det handler om, og hvordan vi gerne vil spille på banen. Og så har vi haft nogle U20-spillere, Josef og Kvist, som har arbejdet sindssygt godt, når de kommer herned, og ja, vi har bare haft en super fed gruppe. Og du har jo spillet fast med U19-holdet hele efteråret, selvom du jo er U17-spiller af alder. Ja. Hvordan har det været? Jamen, det har været fedt. Altså, jeg vil sige, det har været rigtig godt for mig. Og super glad for klubben. De tror på mig, og så har det jo været op til mig ligesom at vise, at jeg skulle spille, og den har jeg grebet. Ja, og du har blandt andet haft et rigtig godt samspil med de to U20-spillere, du nævnte lige før. Kan du prøve at sætte lidt ord på, hvordan det har været? Jamen, det har været super fedt. Altså, det er fedt også, at jeg har haft nogle ældre spillere, når jeg kommer op, som ikke har været noget, hvor de kun skulle gøre det selv, men vi har fundet hinanden super godt, og ja, det er to rigtig dygtige spillere, så det har været nemt. Hvad har været sådan den største forskel på for dig at spille U17 og U19-liga? Altså, det har været tempoet. Jeg var jo med lidt op sidste år også, men jeg kan bare mærke, at tempoet i år, det har gjort rigtig gode ting for mig, at jeg kan spille i højere tempo nu, og er blevet mere klar til det. Og hvordan er det der med, at du står jo inde i kernen på sydsiden om søndagen, og så spiller du 19-liga gerne om lørdagen, og er blevet genkendt mere på sydsiden her i sidste års tid? Ja, det er jeg nok. Ja, jeg har jo mange gode kammerater, der står derinde også. Men ja, det er klart, at folk lægger jo mærke til det. Men jeg tænker, det tænker jeg jo ikke sådan super meget over. Jeg synes bare, det er jo meget fedt, ikke? Men hvordan er det der med, at du står der og altså tænker, at du kommer tættere og tættere på selv at kunne forhåbentlig gøre det en dag, ikke? Jo, altså, ja, nu når jeg også er blevet 19-spiller, altså, det er jo skridtet lige under nu, ikke? Og ja, jeg håber jo på at gøre mig kampdygtig til snart og komme derop, så jeg har selvfølgelig tænkt over, at der er jo ikke så lang vej længere, men ja, det er stadig fedt. Men du står på sydsiden lige indtil den dag, du bliver indkaldt til kamp. Det gør jeg. Tak for det, Patrick. Tak skal du have.